drømme kan. Så vil jeg viske, når vi er der, skal vi klippe vores julehjerter sammen. I en præstegård med rigtig julesne. Hvis blot du er vaks med lidt lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den dejligste slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at det bliver bedst, når man er to. Det er vældig sjovt at klippe julestas og købe juleknas og sine sparepenge. Og når mor skal til at koge risengrød og brygge nissemjød, så visker alle piger og drenge, skal vi klippe vores julehjerter sammen? Det er lige sjovt for kvinden og for manden. For ved juletid er alting fryd og gammel.